Sådan der, så kører vi. Du skal jo bare snakke rigtig højt, fordi at heller lidt for højt end lidt for lidt. Skal du stå på den der, så vi står lige højt, eller hvad? Nej, det er genstartet. Nej. Hvad? Den er genstartet. Hvad mener du? Hvad vil det sige? Det er ligegyldigt, så står jeg på tæer. I don't give a fuck. Det er lige stået på tæer. Kan man se det på videoen egentlig? Det kan jeg stå på tæer. Look at this dude. Hvad så allesammen? Velkommen til Kraus Vive, velkommen til en ny video på min kanal. Det er altså noget fodboldchallenges, noget der mange af jer spurgte om jeg ikke kunne lave igen. Jeg lavede i med min lillebror sidste gang. Nu er jeg altså sammen med Viggo Gørn. Hvis I kender ham, det jeg er ikke sikker, at I kender ham. Uploader ikke så tit, så nu tænker jeg, at jeg vil hjælpe ham lidt jo, med nogle videoer, jeg sagde. Der skal vi få optaget lidt video til hans kanal, så nu ved jeg i hvert fald, der kommer to i løbet af den her måned. Så. Ja. Og så om der kommer flere, det kan jeg ikke svare på. Men. Så, som I kan se på titlen i dag, så skal vi så lave nogle fodboldchallenges, som jeg også sagde lige før. Fodboldudfordringer. Call out penalties. Woodwork challenge. Og free kick challenge. Lige præcis, ja. Det, jeg vidste, jeg skulle lige tjekke, om han var med jo. Men og det er så godt, det er, at vi har optaget en video på DKGars kanal også. Så efter den her video kan I gå ind og tjekke den ud, der ligger nede ved skulsen i hvert fald. Så yes. Jeg snakker om direkte i gang. Ja. Første challenge, altså call out penalty. Call out penalties. Hvis I ikke ved, hvad det er, det er basically altså dig på mål. Det er så, ja. Det kan godt. Jeg siger så til kameraet, hvor jeg vil skyde her, om det skal være. Nede i venstre hjørne, nede i højre hjørne, op i venstre hjørne, op i højre hjørne. I believe I can fly. Eller i midten. Det vil sige. Hvis jeg, det kan godt være, at jeg scorer, men hvis jeg ikke rammer det sted, jeg har sagt, at jeg vil skyde bolden hen, så tæller det ikke. Nej. Så, ja. Lad os bare komme direkte i gang. Yes, vi kan godt starte inde på mål, og basically skal jeg lige sige, at jeg har en skade lidt her i venstre hofte. Ikke at det skal være nogen undskyldning, fordi at jeg er dårligt mega skrald til fodbold alligevel, men nu ved I det i hvert fald. Jeg starter med at skyde. Så er legenden om selv, og vi skyder i venstre nederste hjørne. Lad os lige forstå den her, jeg skyder i venstre hjørne. Okay, men jeg tager lige lidt væk, så vi går efter venstre øverste hjørne. Well, det ser rigtig sort ud. Jeg har haft i midten, og jeg har haft venstre hjørne. Lad os prøve at gå med den nederste venstre. Det er min skade. Okay, han ved, at jeg har midten og hele højre side fri. Men jeg prøver at se, om jeg kan skyde den helt op i højre hjørne. Han er jo så fucking høj. Jeg gik efter højre øver. Nu prøver jeg med en ny bold. Det er ikke sikkert, det virker, fordi det er nok bare mig, der skrælder, men... Nederste. Jeg har faktisk allerede vundet. Det er faktisk rigtigt nok. Nå, midten og højre nederste. Vi går på højre nederste. Time to smash it! Jeg har kun øverst til højre. Jeg ved ikke om jeg prøver at være lidt kryds om de her. Det kan jeg godt se, det virker ikke rigtigt. Ja. Øverst til højre. Jeg kan faktisk ikke vende, fordi han fører 2-0. Vi er begge to et skud tilbage. Fuck it, lad os prøve at få det bedste ud af det. Han ved ikke, det er højre nederste, jeg har skudt, så... Well, det er nok til godt efter første udfordring, men jeg vil give ham en god, kalder man det, forspring. Godt forspring. Et godt forspring. Et godt forspring. Ha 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 ha
challenge. Det er woodwork, eller træværket, som man også kalder det på dansk. Det er altså, at vi kan ramme ikke bare overligger, men også de to stolper. Alle tre, den der rammer alle tre først, har vundet. Yes. Kort sagt. Jeg kan ramme alle steder, men jeg er crossbar king, så den tager vi. Åh oh, ja. Skal vi se, jeg rammer? Det var bagstolpe. Unlucky. Det her, det er Messi mod Chelsea i Champions League-finalen 2012. Great banter. Nå, hvad? Well, det gik så planlagt. Vi har en anden fodboldchallenge at lave, som er Keep Up Challenge. Hvad det går ud på, det er, vi får 3 forsøg hver til at lave så mange keep ups, som vi kan. Keep ups, det er det her. Og det var mit forsøg, det der. Det var godt forsøg, det der. Så ja, den der laver flest af vundet. Let's go. Vi får også de 3 forsøg, så der er det. Nej, lige sagt. Bare cut det krause. Og vi siger 3, vi siger 2, vi siger 1. Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Jeg tror ikke engang, jeg kan tage så mange. Kan du prøve at vinde noget tricks, er det klar? Okay, 27 indtil videre. Jeg tager det lige her, klar? 6, 7, 8, okay. Det er 27. Uden pis, jeg tror ikke engang, jeg kan få så meget.1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg kan godt. Okay, fordi jeg er sød, så vil jeg ikke skyde lige så hårdt på den røv, som Krause får nu. Og det var rigtig tæt på en ram crossbar der. Så er det røvtid, Krause. Så skal han sgu sparkes i røven, ham den gamle. Ej, Krause, kom! Kom så, Krause. Ikke skyde hårdt. Må ikke skyde hårdt? Nej, det er sindssygt. Det er det, der er meningen med røv. Okay, jeg skyder, jeg tyrer ikke så. Jeg skyder hårdt, men jeg tyrer ikke. Okay? Ja, yeah, I'll take it. Ja. Jeg ramte sådan på baglåret. Fuck sake. Det kunne have været værre. Ja, det er det. Det gør faktisk overhovedet ikke godt. Hvad? Det gør det faktisk ikke. Nej, okay. Fuck you, bitch. Ja, det var sjovt. Ja, rigtig sjovt. Bare med i hvert fald. Ja. Men jo, det gik vel. Fint nok. Skal siges. Jeg havde ikke forventet, at jeg slog ham. Sådan, altså faktisk på en helt seriøs... Helt seriøs, hvad siger man? Helt seriøst sagt. Helt seriøst sagt. Så overraskede det mig ikke, at jeg fik slag. Så lad os bare sige det sådan. Men... Stop. Hvis den ikke virker nu, så bliver jeg bare sådan lidt sure. Så. Så. Er vi klar?
Anyways, det var så det for den her video her. Vi har som sagt optaget en video på DKK's kanal, som der er link til nede i beskrivelsen. Gå ind og tjek ud. Gå ind og subscribe til ham selvfølgelig. Og ja, tusind tak fordi I så med alle sammen. Husk vel at smide like på den her video, hvis du nød den. Subscribe til I så mere. Og vi ses. Krause FIFA siger farvel. Fuck. Fuck, jeg elsker den her. Det redigerer jeg, sådan der.